Lovet være Gud og Herres Jesu Kristi Far, som i sin store barmhjertighed har genfødt os til et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Lad os alle bede. Vi takker dig, himmelske Far, fordi du med din enbårne søn har givet os den hellige dåb, og I nu gør os til dine børn, og skænker os Helligånden, syndernes forladelse og det evige liv. Vi beder dig at tage imod på disse børn, som vi vil erfare for din åsyn. Indlem dem i din menighed og bevare dem i dit samfund, både her og disse. Og så ledes tal over Herre Jesus Kristus om nu. Nej, der er givet al magt i himlen og på jorden. Derfor er du alle folkeslag til mine disciple. Det I døber dem, i Faderens og Søndens, Helligåndens navn. Og i det I lærer dem at holde alt det, som jeg har befalet jer. Og se, jeg er med jer alle dage ind til verdens ende. De var nogle små børn til Jesus, for at han skulle røre ved dem. Disciplene truede af det. Men da Jesus så det, blev han vred og sagde til dem, at de små børn kommer til mig, de må ikke hindre dem i for Guds rige deres. Sandelig siger jeg jer, den dag ikke tager imod Guds rige, ligesom et lille barn, kommer slet ikke ind i det. Og han tog dem i favn og lagde hænderne på dem og velsignede dem. Så vil vi nu hjælpe disse børn til hans velsignelse til at løbe dem i Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Og lad os sammen bekende den tro, som vi er døbt på, og som vi hjælper børnene på. Vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alle hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himmelens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn og Herre, som er undfanget af Helligånden, født af Jomfru Maria, fint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siden i Faders den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, det hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Modtag din hellige korsets tegn både for dit ansigt og for din bryst. Det er vidnesbyrd om, at du skal tilhøre den korsfæstede Herre i vores. Hvad er barnets navn? Noah Yakushi Munk Jensen. Noah Yakushi Munk Jensen. Forsager du djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Ja. Tror du på Gud Fader, på Guds søn Jesus Kristus, og på den hellige ånd, som vi lige har bekendt. Ja. Og vil du løbes på denne tro. Ja. Noah Yakushi Munk Jensen, der løber dig i Faderens, Søndens og Helligåndens. Den er almægtige Gud og Herres Jesu Kristi Far, som nu har genfødt alt af vand og Helligånd og skænket dig syndernes forladelse. Han styrker dig med sin nåde til det evige liv. Han bevarer din udgang og din indgang fra nu af og til evig tid. Fred være med dig.